Hej, true believer, og velkommen tilbage. Denne gang skal vi snakke om Captain America, The First Avengers. Yeah, men inden vi går i gang, skal vi se en trailer, jeg har klemt sammen. Og smidt nogle af de andre væk, så den ikke bliver så lang, som I ved nok. Så lad os gå op i gang. Tilbage, så er vi klar igen, og vi skal snakke om en rigtig, rigtig god film i Marvel Cinematic Universe Phase 1. Og vi er snart færdige med Phase 1, og det har været en god rejse med at snakke om skuespillerne og alle de ting, men i dag skal vi snakke om Captain America. Og der tager vi en rigtig god skuespiller, som folk faktisk var lidt skeptisk over, og han blev hyret som Captain America, Steve Rogers, fordi han også har været med i Fantastiske Fire, de to film. Men jeg synes, han gjorde det rigtig godt, og jeg er glad for, at de har ham endnu, faktisk indtil Endgame, siger jeg ikke noget. Og vi skal snakke om Chris Evans. Og han er en rigtig god skuespiller, der blev valgt til at spille Captain America. Jeg kan næsten ikke se andre skuespillere udover ham, som kunne spille Captain America. Og Steve Rogers. Og der handler det faktisk om, at han er en lille knægt, som vil også gerne ud og udrette noget, ud og gå i krig, ud og hjælpe hans land med at vinde den krig imod Hydra og sådan ting. Og så kommer han så i en eksperiment. Han kommer ud til at opleve noget, hvad skal man sige, træning, inden han kommer noget til et projekt, Super Soldier. Og så bliver han den første, der bliver, hvad skal man sige, prøvetestet den nye serum, som faktisk at gøre ham stærkere, højere og næsten usårlig, næsten usårlig. Og han kan løbe stærk, han får muskler, han er en supermand nærmest. Så, og så skal vi snakke om, i hvert fald vi skal snakke om Joe Johnston. Og han er en fabelagtig direktør i Captain America The First Avenger, og eller Captain America 1. Og John Johnson har udrettet den her historie faktisk rigtig, rigtig god. Jeg kunne næsten godt se Captain America First Avenger for sig selv på en måde. Men det har han udrettet historien, hvordan Captain America blev til. Det handler i tilbage i tiden, hvor alting sker. For eksempel, at der er krig mod Hydra og Red Skull og Solas hjælpe og alt muligt. Så han er udrettet en rigtig god historie til Captain America, må jeg sige. Og det må jeg sige, at det giver pote. Det giver rigtig, rigtig god pote. Og jeg har nydt den. Og så skal vi snakke om Hayley Atwell, som spiller Peggy Carter. Skuespilleren hedder i hvert fald Hayley Atwell, og hun i filmen hedder hun Peggy Carter, som også faktisk har to sæsoner i sin egen serie, der hedder Marvel Agent of Carter, tror jeg nok det sådan det hedder. Og de er rigtig, rigtig gode, og der får man vide nogle mere ting om faktisk om Howard Stark og forskellige ting om den tid, hvor efter den, det handler faktisk efter Captain America First Avenger, hvor hun prøver at finde sit liv, prøver at udrette nogle ting.
Så nu sagde jeg også lidt om Marvel Agent Carter tv-serien lidt der. Så skal vi snakke om Sebastian Stan, som spiller James Buchanan Barnes, som også spiller et rigtig god rolle, og han spiller faktisk rigtig meget i rollen i filmen, og han er meget med i også i Captain America, Winter Soldier og Avengers, fremtidige Avengers, Infinity War og så videre, så han får en stor rolle, og han får en stor betydning i hele universet, eller i hvert fald hele The Infinity Saga. Og der spiller han sin gode ven, James, også blevet kaldt for Bucky, hvor han hjælper Steve Rogers med at gå i krig og sådan nogle ting. Så det er en god knytnæve med hinanden, og en nærmest en brødre for hinanden, kan man faktisk godt sige. Og så skal vi snakke om en god, klassisk, legendarisk skuespiller. Han hedder Tommy Lee Jones, og han spiller Colonel Chester Phillips, som faktisk træner Steve Rogers op med at prøve nogle forskellige tester og gøre nogle ting. Han er også en del med i filmen, men jeg vil måske gerne ønske, at han var lidt mere, men historien gør sådan, udretter rigtig godt. Og så skal vi snakke om Hugo Weaving, som er en mesterværk. Han har været med i Matrix-franchiset, og her spiller han så Johan Smith, Red Skull. Og det må sige, at han gør det rigtig, rigtig godt som skuespiller, som Red Skull. Så fordi han er nærmest som en arch-nemesis for Steve Rogers, og en på en måde Hitler-version af ham, på en måde. Og det vil sige, at han gør det rigtig, rigtig godt. Han prøvede også det der Super Serum for Super Soldier, men testen var ikke færdig, så der skete noget hans ansigt, og man havde fået styrken og sådan lidt af hvert. Og der er sket nogle ting med ham, og han er ond, og han vil udrette noget for hele verden, noget ondskab og alt muligt, og sender bomber ned og slår folk ihjel og så mange ting, og så kommer Captain America og Red Skull til at clash mod hinanden, og det er rigtig, rigtig godt. Så skal vi snakke om Dominic Cooper, som er Howard Stark, Tony Starks far, men det handler jo selvfølgelig tilbage i tiden, for cirka 1940. 1940, jeg kan ikke huske det. I må lige skrive kommentarer, det var 1940, filmen handlede om, jeg kan ikke huske det, men det handlede lidt om Howard Stark også, at han har lavet den der super serum og skabt den der perfekte soldat, som Steve Rogers faktisk er blevet til. Og han er god til at lave biler, altså flyvende biler, som han prøvede jo. Han arbejder på teknologien, på hans livstid, og men der er stadigvæk begrænset, hvor meget man kan i den livstid, man lever i den tidsperiode inden. Men så er det godt, at Tony Stark faktisk tager over efter hans legacy, og er så Tony Stark er faktisk den, han er og blev til Iron Man. Så det er en rigtig god at se, at der er lidt familie der, men der er ikke rigtig familie over det, det var faktisk før Tony Stark, så man ser faktisk, at hans far arbejder også lidt der, så der er lidt noget med hans far også, og sådan lidt at være. Så skal vi snakke om Richard Armitage, jeg ved ikke, hvordan det udtales, undskyld, han spiller Heinz Kruger, og han er med i det der Super Serum forskning, hvor han holder øje, om det lykkes, om at den der projekt virker, og han er faktisk en hemmelig agent for Hydra, og tænder en bombe og eksploderer, og så Steve Rogers, han løber efter ham, og han er
der Heinz, han går under en ubåd og så videre. Og alle skuespillerne er rigtig, rigtig godt. Så skal vi snakke om Stanley Tucci. Stanley Tucci, han spiller Dr. Abraham Erskine, som er forskeren også til at lave det der Super Soldier, og har samarbejdet med Tony Stark, med Howard Stark, for at lave projektet til at gøre menneskerne til stærke til, når de skal i krig og lidt af hver. Problemet er, at projektet fejlede faktisk, så de kunne ikke fortsætte projektet længere ud. Så der er kun én person, der fik chancen, det var Steve Rogers. Det er derfor, vi har kun én super soldier, det er Captain America. Og han gør det godt, han guider Steve Rogers til at blive en mand, og vil udrette, at han ser noget på Steve Rogers. Ham kan vi godt bruge. Ham skal vi bruge som Super Soldiers-projektet. Lad os tage ham. Og det går rigtig godt med de to. Det er nærmest som en farrolle og en sønrolle, kan man sige. Og så skal vi snakke om Samuel L. Jackson, som spiller Nick Fury. Som I kender godt, han er med i næsten alle Marvel Cinematic Universe. Og han er hovedet i hele S.H.I.E.L.D. Operative, som styrer det hele. Og han er faktisk også en del, han er ikke så meget del, han er faktisk ikke med i den der, men han er faktisk med i slutningen af filmen, hvor at Steve Rogers vågner, hvor der er gået, er det 50 år måske, eller 70 år, det kan jeg sgu ikke lige ud, jeg tror det var 50 år, og så ser Steve Rogers en helt ny verden. Og så popper Samuel Jackson og siger, der er sket noget, og så videre. Og så skal han samarbejde med The Avengers. Og så skal vi snakke om Toby Jones, som spiller Dr. Arnim Sola. Og han er en hjælper Red Skull med at lave nogle testvåben på den... hvad hedder den nu? Infinite Stone. Jeg kalder den blå Infinity Stone, fordi det er det også. Jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder helt rigtigt, men jeg kalder den blå, fordi vi ved inden os inden, hvad den bliver til, når vi nærmer os ved Endgame og så videre og så videre. Og så skal vi snakke om Nolan McDonald. Han er en god spilspiller. Han er med i Arrowverse i Arrow, som spiller også Damian Dark, og det var faktisk før han spillede Damian Dark faktisk. Så her spiller han Timothy Dum-Dum Duncan, og han er samarbejdskriger sammen med Steve Rogers, og han gør det rigtig, rigtig godt. Han har en lille smule scene, men ikke så meget, og men han gør det virkelig, virkelig godt. Så skal jeg snakke om Derek Luke, som spiller Gabe Jones. Han er også en associate med Steve Rogers, som går ud i krig og skyder nazister ned og så mange andre ting. Og vi går videre til Kenneth Choi, som spiller Jim Morita. Han er også en associate med Steve Rogers, hvor de går sammen og udretter noget for at nedlægge Hydra og sådan ting. Så er det J.J. Felix, spiller James Montgomery Falsworth, og det spiller J.J. Felix. Han gør det rigtig, rigtig godt. Han spiller også en associate med Steve Rogers. Så der er rigtig mange skuespillere herinde, jeg vil nævne, men det er fordi listen bliver simpelthen så lang, at jeg kan ikke have dem listet herover. Til sidst så bliver jeg dækket helt til med dem. Men jeg vil sige, alle skuespillere gør det rigtig, rigtig godt. Og jeg må sige, at jeg kunne ikke være meget glad for at give den her film 9 ud af 10 rating. Og filmen ser jo man, at hvordan Steve Rogers er en slags bundeknold, hvor han ikke er noget, der han gerne vil
snyde sig gennem til at være i krig, for han vil så gerne udrette noget. Og vi ser, at han har en stor connection med Barnes, som to brødre, som han siger, at Barnes siger, nej, det går ikke, du går ikke, jeg vil ikke miste dig, og du er ikke høj nok, og du er ikke stærk nok, og sådan noget. Men Steve Rogers siger, jeg vil gerne, jeg vil udrette, jeg vil ikke bare stå der og smide brænde væk for dem, og et eller andet, når de har skudt hus ned, eller sådan noget. Og Red Skull kan det rigtig godt med at finde den der Infinity Stone, sten, som er indviklet i sådan en firkantet en. Og han finder den, når han udretter den der våben. Og Sola, som hjælper Red Skull med at udrette de onde planer med at udrydde nærmest hele United States, og håbe på, at Hydra kan overtage deres onde plot. Så, men jeg vil sige tak, fordi I så den her anmeldelsesvideo. Håber, I kunne lide den, ligesom I alle andre. Håber, I liker og abonnerer min kanal, så I ser snart, at vi skal i gang med Avengers. Den første Avengers, vi skal i gang med. Og inden vi går videre, så er der også en anden ting, jeg vil gerne nævne for jer igen. Det er Stan Lee. Og han har været med i den her scene også, hvor han gør det rigtig, rigtig godt. Så jeg vil sige tak, fordi I så den her. Så Excelsior! Business. What do you think? Yes, I think it works.